kan vi så ikke bare gøre. Du kom som en vind, du gav mig luft, tog min hånd, du kyssede mig, tog min fornuft. Du var som en drøm, du gav mig ro, og jeg ved, hvor kærlighed altid vil gro. Jeg synes, det er svært at forstå, at fremtiden nu er os to. Nu er vi her, og kærlighed er, når hjertet behamrer og banker hver gang du er med. Nu er vi her, og nu har vi lært at tale en dag skridt for skridt, hånd i hånd, og nu er vi her. Tro, håb, kærlighed findes i dig. Og jeg ved, at længsel den brænder i mig. Og vi ved, at Sjælland er åben for os. Og sammen der kaster vi los. Men nu er vi her, og kærlighed er, når hjertet det hamrer og banker hver gang du er med. Nu er vi her, og nu har vi lært at tale en dag skridt for skridt, hånd i hånd, og nu er vi her. Mit liv er blevet lysere med den kærlighed vi fandt. Sammen er vi stærkere, og alle sover forsvandt. Nu er vi her, og kærlighed er, når hjertet det hamrer og banker hver gang du er med. Nu er vi her, og nu har vi lært at tale en dag skridt for skridt, hånd i hånd, og nu er vi her, hånd i hånd, skridt for skridt, og nu er vi her. Nu skal vi se, der har jeg taget en... det er lidt specielt spil. Ja, ja, i Spanien. Jeg ved ikke, om det gælder om at slå en sekser her i Danmark. Jo, det er meget godt, så det er en god ting. Nu skal jeg være dit navn. Erik. Prøv at se, her er i Spanien, der gælder om at gætte, hvad man slår. Så det, man gør, man rasler, og så gør man sådan her. Og så skal man gætte, hvad det er. Jeg gætter for eksempel på 4. 3'er. Og du... Nu var det jo ikke dig, der slog, vel? Nu prøver du! Det er jo den, der slår, der skal gætte. Og du skal ikke løfte, før du gætter. Hvad gætter du på? Ja, en 5'er. Ej, der var en 3'er, ikke? Ja. Skal vi lige prøve herovre bare, så I ikke tror, det er Luther 3'er. Og hvad gætter du på? Ja, skal vi ikke tage en 3'er? En 2'er. Ja, se, det her, det kan vi jo tage hele dagen. Prøv, vi har så et andet spil. Der er lidt lettere, og det er simpelthen at gætte, ikke hvad den lander på, men hvor den er. Så hvis jeg nu gør sådan her, hvor er terningen nu? Det burde være lige til, ikke? Ja, men det er det ikke. Nå, det er det ikke. Den burde være underbær, hvor det er. Er det ikke? Jeg tror, vi går over til de kloge herovre. Han kan ikke finde ud af en terning, hvor den kan være. Der er jo mange muligheder. Men prøv at se, det kan være underbær, og den kan ikke være. Nu prøver vi at gøre det en gang til. Hvis jeg nu gør sådan her. Whoop. Wow. Og nu. Jeg må godt svare. Hvor er den så? Hvor gætter du? Den er der. Ja. Og nu. Der. Altså, nu kan jeg se over på de lange rækker der. I tror, den er underbæret, men nej, det er den ikke. Den er stadig her. Nu prøver vi lige speed up, hvis nu gør sådan her. Hvor er den nu?
Så er den under bæret. Så. Nå, det vil jeg ikke ja, har du set det før? Du kommer fra Spanien. Har du været meget i Spanien? Nej. Vi prøver lige igen, jeg kan se. Ja, det er let nok, når man sidder så langt fra. Vi prøver lige en gang til. Nu skal vi se, hvad var dit navn? Det er Parly. Parly? Ja. Ja, Parly. Nu skal du gætte, hvor, og de må også gætte med. Fra højre til venstre. Aha, er klar? Og... Hvor tror du, den er nu? Er du så net nu? Ja. Hvad siger du, hvis du så? Nej, han må den. Man må ikke, jeg skal lige sige, man skal, ja nej, det er ikke. Det er I må ikke, prøve lige her, man skal. Nå, så. Ja, og så kommer det derovre. Ja. I skal ikke, man må ikke røre, man skal bare gætte. Ja. Havde jeg nu sagt velbæret, så var det i orden, ikke? Ja. Men vi prøver lige. Nu kan jeg se, I har brug for lidt hjælp. Kan du ikke lige komme med din hånd her? Fordi hvis jeg nu gør sådan her, nu kan du mærke. Du kan mærke terningen. Ja. Så nu kan du mærke, når terningen kommer ind under, fordi så kan I følge med, hvornår det er. Jeg synes, I skal have en chance. Så vi prøver lige igen, og I må godt gætte med. Og Erik, du er klar. Vi gør det. Bum. Så vi starter fra højre. Hvor er det nu? Den er ikke under. Nej, kan du mærke noget? Nej. Nej, det er ikke under. Den er her med hold. Vi fortsætter. Hvis vi nu gør sådan her, og det var her, det skete. Put den i lommen. Hvor er den nu? Det var der, det skete, før den kom under vejret. Du må godt sige, om den er den. Er den under vejret? Nej. Nå, hvor så fødselys er han heller ikke. Den er selvfølgelig. Den var i lommen. Den var i lommen. I følger ikke med. Vi prøver igen. Prøv at se. Hvis jeg knipser, det er noget andet. Hvad tror jeg så, der sker? Ja, så siger man jo gerne, det er i ærmet, men det kan du. Nej, den er selvfølgelig. Nej, det er ikke. Nej. Hvor du, hvis nu går som vi kan blive ved hele dagen, når jeg hader at tabe. Hvis nu siger 1, 2, sådan der, så kunne du mærke den røg igennem. Det kunne jeg. Det kunne du, prøve lige at se. Yep! Sådan, det er det, jeg siger. Tusind tak, fordi I spillede. Nu har jeg vil gerne lige afsløre, hvordan jeg gør, for jeg kan se, at du er helt... du kan ikke følge med. Jeg bruger... Du må ikke sige til nogen. Jeg snyder, jeg bruger 2 terninger. Jeg bruger denne her, og så bruger jeg også lige den der, den sorte der, ja. Så ikke den sorte? Nej. Ej, det er også pjat. Selvfølgelig er den ikke sort. Den er hvid. Så er der en der. Kan I se den nu? Ja, så det er sådan, jeg gør. Og så vil jeg lige sige, der, du spekulerer stadig, hvordan kan du gøre alt det her? Nej, det er du vant til, nej. Jeg vil lige sige, grunden til, at jeg kan det er, fordi jeg lever af det her, så det skal I ikke. Så jeg tror også... nej, det er men tak fordi I spillede med. Det var dem så. Ja. Nu tager vi fat i det første nummer, ikke for at være alt for lummer, men det handler jo simpelthen om i tegn og i regn at smide simpelthen noget lykkebringende happiness, noget glæde. Der er mange håndtegn nu om dagen. Det er jo ligesom hjemmebag, bare være en knæ. Og derfor tager vi simpelthen fat i at smide nogle dansktop håndtegn. Jo. Og det gør man selvfølgelig lykkebringende på sin egen måde, og det har jeg også tænkt mig at gøre her i en fødselsdagssangsudgave. Hvorfor ikke? Der er mange forskellige former for fødselsdagssange. Jeg gør det på min måde, og det bliver selvfølgelig med titlen, jeg smider et par dansktop håndtegn til dig. Værsgo. Jeg smider et par dansktop håndtegn til dig. Jeg er lige fra hjertet af mig og ønsker dig et god hjertelig tillykke med din fødselsdag, da det er dig, jeg holder af. Dagen er din, du skal fejres med flag og fødselsdagsgaver i selskab med familie og venner. Ja, med alle dem, du kender, så jeg stepper lige. For det er dig, jeg vil give et par ord med på vejen. Du skal ikke blive for lejen. Jeg smider et par dansktop håndtegn til dig. Jeg er lige fra hjertet af mig og ønsker dig et god hjertelig tillykke med din fødselsdag, da det er dig, jeg holder af. Mine ord, de kommer fra hjertet. Må solen altid skinne på dig, når du en ven, man kan regne med. Altid med hjertet på rette sted, så jeg slipper lige forbi. For det er dig, jeg vil
Jeg smider et par danstop håndtegn til dig. Jeg er lige fra hjertet af mig og ønsker dig et god hjertelig tillykke med din fødselsdag, da det er dig jeg holder af. God hjertelig tillykke med din fødselsdag, da det er dig jeg holder af. God hjertelig tillykke med din fødselsdag, da det er dig jeg holder af. God hjertelig tillykke med din fødselsdag, da det er dig jeg holder. Som er trist, her er det svært at være optimist og synes livet er så hårdt ved dig. Så vend tingene en gang, start med at synge en sang, så vil solen skinne på din vej. Trist sind og muller, stop op, kom ud af alle huller. Syng dig let og lys i sind, så går det som en virvelvind. Tag ud og hør fuglene sang. Goddag, goddag alle sammen. Jeg er jo en ny mand, sådan i den her branche og på dette sted. Men det ser forfærdeligt hyggeligt ud. Og selvfølgelig tak, fordi jeg må være med. Jeg vil lægge ud med en sang af min egne,
som her tager mig med på din country road. Noget ret i dag fik du dig en ven. Du stod bare og så kønt. Smilte var på vej. Hold da kæft, ven. Så røg det ud af mig. Tag mig med. Tag mig med. Din country road. Country road. Giv mig det smil. Så tager jeg. Thank you.
hjerte banker, og det banker kun for dig. Alle mine tanker, dem sender jeg til dig. Du er min for evigt, det lovede du engang. Du kære, du kære, hør dog på min sang. Alle unge drenge og alle unge piger lytter ikke gerne til det, de voksne siger. Er de helt sejre, så ved jeg, det er sandt. Du kære, du kære, bare jeg dig vandt. Hør, mit hjerte banker, og det banker kun for dig. Alle mine tanker, dem sender jeg til dig. Du er min for evigt, lovede du engang. Du kære, du kære, hør dog på min sang. Du kære, du kære, hør dog på min sang.
nat, som ingen andre banker på min dør. Jeg længtes ud i mørket for at se dig igen. Sig mig, hvor kan jeg føle mig fri fra at være lukket inde. Jeg kunne komme nær dig, min elskede ven. Luk mig ud i nattens skær. Lad mig vide, hvor du er. For jeg vil være her hos dig. I dine arme, i dine arme. Luk mig ud i nattens skær. Lad mig vide, hvor du er. For jeg vil være her hos dig. I dine arme, i dine arme. Jeg venter svar. Hvad behar er du mund mørkeret? Hvor kan jeg føle mig tryg, når du ikke er hos mig? Sig mig, hvor kan jeg føle mig fri fra at være lukket inde? Jeg kunne komme nær dig, min elskede ven. Luk mig ud i natten skær. Lad mig vide, hvor du er. For jeg vil være her hos dig. I dine arme, i dine arme. Luk mig ud i natten skær. Lad mig vide, hvor du er. For jeg vil være her hos dig. Yeah.